Goddag alle sammen, og velkommen til. Så er vi fandme pludselig tilbage igen. Det er vi. Fordi jeg har fået en pakke fra, jeg tror godt I ved, med fisk og ikke. Ja. Helvede, der er varmt derinde. Jeg har faktisk haft det i et tid. Jeg fik den, da jeg var til Nordic Noise Festival. Så var jeg lige forbi butikken, det skal man jo. Så kom jeg hjem, var på arbejde i på dag, og så var det jo Heavy Arker. Ja, så 2 festivaler at træk. Men det var for gammelt det her. Ej, det er fair nok, det er altid hyggeligt. Men nu er det jo længe til Heavy Arker, det er jo sørgeligt. Men vi har startet med Melmatic. Ja? En god måned. Så har vi sat det på grejs igen. Det bliver så godt. Så tager vi lige 3 dage igen, hvor man udlægger sig selv til noget dejlig musik. Det er fedt. Men jeg har fået pakke. Sådan en beskeden kasse. Jeg har lige åbnet den i enden. Det er alligevel nok den korteste video, fordi jeg har ikke købt en skid. Det kan nok ikke være meget, men der skulle være koncerter og festivaler for alle pengene, så... Men det er også vigtigt at huske det. Man skal huske hyggen og fællesskabet, det kan altså meget noget. Bare lige en sidebemærkning. Indtil videre, årets koncert for mig. Vendetop på Heavy Arker. Jamen, ja. Hvis jeg var der, you know it. Og selvom jeg ikke har fået ret meget, så er der højst selvfølgelig noget, som jeg tænker, Dan Fogh, hvad har du købt for din penge? Hvad er det for noget? Det finder vi ud af. Så kan vi gøre noget her? Hvad fanden har vi her, Ole? Vi har noget her, det er bare skrammel, eller hvad? Kommer et eller andet lort allerede, mand. Forresten, hvis I ikke ved, hvor Mephisto-butikken ligger henne, så ligger adressen der. Nå, jeg har ikke nogen store kast i mine ting, så jeg smider det over sofaen. Vi har noget mere her. Nå, Ole dog, du bliver ved med dine løjer. Er der mere her i udover plastik? Tror jeg ikke. Nå. Nu har jeg faktisk fået en videomaskine, der virker. Fordi jeg får sådan en glimrende kassettebånd her. TV-pejs. Så kan jeg jo lige smide den på senere, når jeg sidder og lytter til noget af det musik her. Og så have noget flammer i baggrunden. Jeg siger tak for, Ole. Det... Ja, hvor lang tid var den egentlig? Den er fra 99. Der var 3 timer. Der står... Flammen nærmer sig sit bytte, og snart breder flammen sig til et knitrende billede af liv. Vi har alle siddet en stille sommeraften og kigget næsten hypnotiseret ind i det flammende bål. Der breder sig en vidunderlig ro, og hverdagens teoriteter er for lang tid væk. Nu bringer TV-pejs den stemning ind i dit hjem. Det kræver jo ikke en herregård, det kræver blot et lille tryk. Så er stemningen i orden. Ej, det er jo fedt. Og jeg får flyers til Melmatic. Støt for helvede, der er billetter tilbage. Næste efter Arker, så er det altså en af de fedeste festivaler, man kan komme til. Gode priser, gratis camping, lækker mad, fed musik, et hav af dejlige mennesker. Kan man ønske sig mere? Nå, det tror jeg ikke. Skønt vejr. Krydser fingre, vi gider ikke regne mere. Faktisk, okay, den bliver langt en video her alligevel, for det er til ævl, men I kan spole, pause, gør et andet. Jeg burde have en bajer, men ja, det har jeg ikke. Eller jo, men de er godt varme. Det er jo i Mephisto-butikken til Nordic Noise.
festivalen der. Jeg ved ikke, hvor mange jeg fik. Jeg fik sådan en stak Ole. Det er lige dem her ude på vejen. Læg dem på noget bar, eller hvor fanden de skal hen. Jeg ved ikke, mange biler og cykelkur, der fik så flyers her. Hvad hedder det? Og vi sidder på, på anden dagen på 2 øl, hedder den sådan. Altså bryggeriet 2 øl, de har en bar også. Skal have noget at spise. Så kommer der en mor ud. Jeg går ud fra, at det var hendes børn og hendes kæreste eller mand, der kom bagefter, men lad nu det ligge. Og den har jeg jo selvfølgelig sat sådan her i hendes vinduesvisker, ikke også? Og hun siger bare, nej, hvorfor må vi ikke holde her? Og hun tager den. Og hun ser bagsiden der og giver, hvad er det for en bøde? Så kommer hendes kæreste eller mand ud, whatever. Og siger, hvorfor må vi ikke holde her? Det må vi da også, og jeg sidder jo lige ved siden af. Jeg siger, rolig. Det er ikke en bøde, det er mig, der har sat den. Gud skal lov, siger hun så. Så prøv lige at vente den om. Det er en pisse fed festival, og den skal jeg støtte op om. Og hun kigger på den. Fredericia, nå. Ej, det ser noget farligt ud, det her. Det vil ikke rigtig blive til. Tag den med, giv den til nogen. Jamen, vi kender nogen, der hører sådan noget, så tak for det. Det er bedre at bruge pengene på Melmatic, end det er på en bøde. Ja da. Nå, sidespring. Vi går videre til parken her. Jeg har fået en brændt CD. Hammerhead. Ja, Ole, jeg håber, det her det er musik. Og ikke en eller anden obskur 70'er pornofilm. Hammerhead, ikke? Og første ting fra kassen. Virtue, we stand for fight. Ja da. På CD. For jeg er cool nok til vinylen. Sådan er det jo. Hvad hedder det? Det er jo... Ja, det er jo blevet en kultklassiker efterhånden. Der er kun 5 numre der på. Så man kan vel kalde det for en EP-ish. Og den er genudgivet af Noble Morse Records. Jeg mener de er fra USA, og det er jo old school heavy metal. Og det kan vi jo godt lide. Kan vi rigtig godt lide, ja. Ja, det kan vi. Så den skulle jeg jo selvfølgelig have til sammenligning, ikke? Fordi, ja. Jeg mener de er fra USA. Hvis det ikke er, så må I skulle lige... der er ikke mere fyldt her, så vi tager bare lige resten af det LP'er, kan jeg se. Og vi tager den første, og den ved jeg hvad er. Jeg har købt den på CD. Med alt det ekstra materiale på. Pisse lort. Fik den sendt, fordi jeg kunne ikke vente. Men ved du hvad? Der var ikke noget at gøre. Det her. Det er dansk. Det er en klassiker. Det er kult, og det er fedt. Det er kraftigt med Randy. Ja, fucking tak, mand. Men jeg skal komme efter jer. Det her, det er fedt. Og det er faktisk sjovt, hvor mange i udlandet, der faktisk ved, hvem de er. Et lille band fra... Fuck. Det kan jeg sgu da ikke huske, hvor de er fra nu. Det er ikke Randers, er det det? Eller er det Midwest, der er fra Anders? Det ved jeg ikke. Men Randy. Hvad er der egentlig er på? Det vil være deres album, og så ja. Jamen det er fedt. Det er altså... Så er vi dernede. Det... Tjek det ud, hvis I ikke kender det, for det er altså guld værd. Og især forsanger for Venator, han poserer jo tit i en Randy t-shirt. Ja, så ved vi jo bare, at Venator det er sejt. Og vi har noget her. Fra Jawbreaker Records. De har mange fede udgivelser, så tjek det ud. Fra Sverige. Og vi har... Hvad fanden hedder de? Ja for helvede. På godt nordjysk. Mata Kopas. Ja. Det er nok udtalt fuldstændig forkert. Hold da kæft, der skulle også...
Hold da kæft, som fyre. Ham helt ud til højre, ikke? Flot fyre egentlig. Ham der. Han ligner sgu da ham der, Winnie Vincent. Altså dengang han var en mand, ikke? Men det her, det er også... det er jo ligesom Virtue og Randy. Total kult, obskur heavy metal. Eneste album, de nogensinde har lavet. Fra... det ved jeg ikke, 85, 87 eller sådan noget. For USA, det eneste, de nogensinde lavet. Jeg kendte dem ikke, men jeg hørte et par numre. Da Ole han smidt den op og tænkte bare, det der gammel, obskur heavy metal. Ja tak, det kan vi godt lide. Vi dykker videre. Hvad fanden er nu det? Aarhus ødelægger julen. Ja da. Hvad fanden er så det, Ole? Hvad har vi her? Hvordan fanden har det været, det her? Drunken Side, Dirty Side. Det ved jeg simpelthen ikke, om det har været til en CD eller en 7-tommer bøge. Men Aarhus ødelægger julen. Så ved I det. Så hvis julen den er træls, så klar til Aarhus. Nå. Hvad har vi her? Ja, jeg nævnte det. Jeg har ikke købt meget, men det er nok noget, jeg kan huske. Vi har Bad Lizard. Ja. Det er fedt navn egentlig. Bad Lizard, Power of Destruction. Finally the vinyl reissue of this awesome Belgian heavy metal classic from 1985. Det er jo fedt, de har skrevet det på, så belgisk heavy metal. Ja da. Så er nok derfor, jeg købte det. Altså Bad Lizard, så lyder det jo som lidt noget hair metal. Eller det er jo heavy, som de siger, men ja, fedt. Det skal da tjekkes ud, hvad det kan være, ikke? Nå. Hvad har vi så? Okay, det var en bitte pakke, for det er den sidste. Vi har... jeg gider ikke engang prøve at udtale det lort der. Og hvor fanden er de fra egentlig? Kan jeg huske fra nogle videoer tilbage? Der har jeg lavet det der koncept. Oles, eller Mephistos anbefaling. Hvor han smider til mig, der er 3 priser, vælg en, så får du en menu med. Og der var et band. Ja, men det er dem her. Ikke? Fuck et bunkeren egentlig. Jesus Christ. Flot fyre, bare kom ikke her. Jeg har 2 med dem. Men jeg har kun den ene. Jeg sagde mig huske. Men det er også så heavy fra, og de synger på deres eget sprog. Og helvede er de fra, mand. Det er ikke Ungarn. Hvor fuck er de fra? Ej, det burde de vide. Ej, shop. Nej, det skal jeg ikke til at udtale, det der. Men altså, det er pisse fedt, det her. Prøv lige at tjekke det ud. Det står der. Poco Elgep. Det er omkring. Det er ikke Ungarn, skal jeg det? Det kan sgu godt være, det er. Nej, det ved jeg simpelthen. Det kan jeg huske. Det skal jeg lige tjekke op på. Men det var simpelthen den bitte kasse. Det var, hvad jeg kunne blive til. 1, 2, 3, 4 LP'er. Og en CD. Det var ikke meget.
Jeg fik også købt en Immortal LP i Mephisto-butikken. Battles in the North. Fordi det er jo klasse black metal album. Og så fik jeg 2 brugt Dream Theater CD'er. Der lå i sådan en god stak. Jeg tænkte, jeg havde betalt, skulle til at gå ud til. Hvad fanden? Så de 2 første albums kom lige med hjem på CD'er til samlet pris 70 kroner. Jamen, kan man jo ikke. Altså, Dream Theater, det er jo klasse. Klasse. Men det var sgu alt for mig den her gang. Ikke for mig nyt musik, men lidt også ret, som man siger. Men jeg håber i hvert fald, at vi ses til Metal Magic. Ser mig derude, og har ikke hilst på mig før. Bare lige komme over og sige hej. Om jeg stadigvæk har skæg, det ved jeg ikke. Jeg har faktisk overvejet, om jeg skal få det trimmet, fordi nogle gange så er det lidt træls. Også især fordi det er lidt transparent, og det bliver længere. Så det ser ikke altid så godt ud med de farver på band-t-shirten. Og så nogle gange så sidder det bare træls. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg overvejer at få det trimmet. Altså jeg skal ikke være babyface, vel? Det går ikke. Der kan man se min ar og min dobbelthage og sådan noget. Nej, det duer ikke. Men kom over til Metal Magic. Sig hej. Skål, et eller andet. Selfie, jeg er med på det hele. Alt med måde, som man siger ikke. Men hygge hejse derude. Vi lurer os. Hold jer munter. Stay metal.